Selv tak. Og som lovet, så kommer så den sidste inden kaffen. Det er også ved, ja. Vi havde snakket om en lille times tid. Det bliver så cirka en lille times tid. Fred hvil over land og by. Ja, det var så første afdeling, så er kaffe, og så begynder vi igen umiddelbart efter, at vi synes, vi har fået det kaffe, vi kan drikke.